Ja, men så vi har så lavet en rundknallertbane til Bertha, og det har vi, fordi at der skulle være meget udfordring i det, og vi har lavet den rundt, altså ja, så der ikke er nogen hjørner. Ja, vi skulle så beregne arealet, og så startede vi så med at tage arealet af indercirklen, og det er simpelthen bare pi gange radius gange radius. Vi fandt så radiusen af indercirklen, som var 3 cm, så vi tog de 3,14, som var pi, og gangen med 3 og gangen med 3. Så arealet af indercirklen er 28,26 kvadratcentimeter. Vi vil så også beregne arealet af hele cirklen, altså med yderbanen også. Så vi fandt radiusen, som så var 4 cm. Så det var de 3,14 pi gange 4 gange 4, som så gav 50,24 kvadratcentimeter. Vi tog så arealet af hele cirklen, som er 50,24. Så minus vi det så med arealet af den inderste cirkel, som er 28,26. Og det blev så i lige med 21,8 kvadratcentimeter. Så arealet af kørebanen er 21,98 kvadratcentimeter. Vi valgte så målesaksforholdet, som var 1:100, det vil sige at 1 cm på vores tegning er 1 meter i virkeligheden. Vi tog så arealet af kørebanen, de 21,98 cm, og gangede med 100 for at finde det virkelige mål. Og det gav så 21,98 kvadratmeter. Så i virkelige mål er arealet af banen 21,98 kvadratmeter. Ja, vi har så valgt, at det grus, som skal være på banen, det skal være 1 meter fra banen og op, så banen den er skridsikker. Vi skulle så finde ud af, hvor meget det her grus det ville fylde, så vi tog vores areal, som er 21,98, og gangede det med 1. Og det giver så 21,98 kubikmeter. Så i forhold til gruset, der er banens rumfang 21,98 kubikmeter. Den grus, som vi har valgt, den koster 814 kroner per ton. Og formen for den beregning er så kilo divideret med kubikmeter. Og 1 ton er så 1000 kilo, det vil sige de 1000 kilo divideret med 0,625. Det er så mange kubikmeter, som det ton fylder, og det giver så 16.000, og det vil så sige, at det koster 16.000 kroner per ton grus. Og så for at finde ud af, hvor mange ton grus vi skal bruge for at dække hele banen, tog vi vores areal af kørebanen, som er 21,98, og divideret med de 0,625, og det giver 35,17. Så der skal bruges 35,17 ton grus for at dække hele kørebanen. Og for at finde den samlede pris af gruset til kørebanen, gangede vi de 35,17 ton med 814, som var det 1 ton kostede. Resultatet af det gav så 28.628,38 kroner. Så det koster brutto små 29.000 at købe grus til sin elskede Berthas kørebane. Det var så det alt for Brutus. Og vi er færdige med kørebanen. Og vores matematiske beregninger til Berthas kørebane. Slut.